Jeg mener ikke, man skulle få gyngen. Men er der ikke frigang overhovedet? Intet. Ja, så skal jeg gøre sådan der. Er der frigang nu? Nej, Ja, der er et centimeter. prøv at det er kraftigt imponerende. Hvad? Det vidste du da godt. Prøv lige at komme ud af den igen. Så spænder jeg den op. Og prøv lige at lægge det op igen. Okay, det er mig der, mand. Det bliver jo ned, fordi han er så tung, mand. Det skal Ej! Ej! Hvad er det lort? Der var en lort. En hundelort. Det var godt med lort. Jeg Jeg vil håbe, det er en hundelort. Nej, det er ikke. Det er en hundelort. Det er en hundelort. Og det er det. Jo. Hvor er den Den herovre? ligger lige på den. Nej, du var en, der var gemt. Det var en undercover, mand. Den er væk. Nej, det var en undercover. Fuck. Den ligger her et eller andet Ja, sted. det Der gør var den. en. Oh my god, Brian, du skal lige... Vi bliver nødt til lige at teste det færdigt. Du kan... Boy, der er set. Du kan godt... Du vasker fingre udenfor, du går ikke ind. Du har lagt lort rundt omkring gangen, mand. Prøv nu at kæft, mand. Jeg tror... Det har jeg. Det har jeg. Kan du ikke lige vaske den? Prøv at lugte om det er lort. Brian, det er lort. Kan du ikke gå derover og vaske den? Hvorfor? Fordi... Nå, jeg må ikke bruge sæbe. Jo, det kan du gøre bagefter, du lige har skyllet ekskrementer, så... Og så har jeg spændt den i mellemtiden. Du fjerner den lort der. Det er fra din hund. For det er fandme naboens hund. Jeg har ikke lige noget at fjerne med. For jeg skal ind og sove. Jeg kan slet ikke klare lugten af lort. Virker den ikke? Ja. Og lad være at Er spørge det på også mig. noget Star Wars noget, det her, mand? Ja, det ved jeg ikke. Fuld fra. Den er pubæ. Det faldt vel også uheldigt. Uheldigt, mand. Du har lagt den strategisk. Hold da kæft. Så du kommer Så der jeg den sidder og målt ud, Ja, mand. du kommer den fed og lægger sig. Så når han lige skal lægge fra det, så ligger der en lort. Det fikser vi senere.